Altså, altså, velkommen til endnu en farming, Simulator video her på kanalen. Vi er et filmet på Ravenport, hvor vi lige præcis... lige nu er vi inde i stuehuset og kigger lidt på, øh, på billeder. Det der billede, det ligner altså noget fra Gold Quest Rally, altså øh, hovedmappet i øh, farming, som 2017. Og, øh, og Men ja, jeg har rodet lidt herinde, så det kunne faktisk egentlig være fedt, hvis man kunne lave sådan, ligesom man kan i Farmers Dynasty og rydde op. Og hvorfor i alverden har vi det samme billede? Nå, ja. Og basketballen kunne vi heller ikke røre. Nå, ja. Ja, ja, men så fik vi kigget lidt på, på stuehuset, det skal vi ikke se mere på, det, det, det var det for det forroede til. Men, vi skal jo have solgt, øh, først skal vi have solgt noget majs, det har vi til at holde i, hvad hedder det, øh, i Kamars i lastbilen. Eller det vil så sige, vi kan faktisk lige starte med lige at gå over og, kigge til, over og kigge til grisene her, og se hvordan de har det. Jo, jo, det ser ud til at have det, have det fint, så skal vi så ind i kamarsen uh, i her. Der har vi, øh, hvad hedder det, sætter er jo delt op i to øh, tanke, og vi har... Øh, en helt fyldt med øh, majs og så har vi en den anden halv fyldt med majs, Så skal vi så ned og have solgt, og så se hvad vi, øh, hvad vi lige kan få for det, og jeg har øh, kigget lidt på kortet, og vi skal ned til øh, restauranten, så det er sådan set helt nede i den anden ende af, af, af mappen, så øh, der kommer nok lige en, en bit af timelapse, mens vi kører derned, fordi at øh, det er et rimelig stort map, så det tager en del tid at køre derned, men ja, lad os få sat timelapsen i gang og komme derned. <tryk> Så er vi lige ved hernede. Vi er kommet ned til byen, og herinde har vi øh, har vi shoppen, hvor vi køber alle vores øh, gode sager og sådan noget. Men jeg skal lige have fundet ud af, hvor den restaurant der, den egentlig ligger henne. Fordi at, øh, ja. Ja, der var en tankstation. Nej, okay, den skulle være hen for enden, måske. Vi kigger lige på kortet. Fordi at, øh, men øh, så kan vi jo lige få set... Øh, og sådan den her by her. Jeg ved ikke om det er den, der hedder æh, æh, Ravenport, men det, det kunne da i hvert fald godt være. Og så kan vi helt hen for inden, Der ligger sådan umiddelbart en bygning lige der, og der er nogle par ude foran, så kunne det måske være restauranten. Der er noget, der tyder på det, og ja, der er faktisk også sådan en stor skilt på den, hvor der står restaurant, så det tror jeg ikke rigtigt. Her kan jeg ikke engang selv, jeg fra vildt. Jeg tror faktisk, det er. Øh, det er det. Men hvad er det, der ligger ved siden af? Det tænker jeg da faktisk lige umiddelbart, at vi lige skal over og kigge lidt på, tænker jeg. Det ser da spændende ud. Nu parkerer vi lige lastbilen heroppe på, øh, på øh, afleveringsrampen øh, her, inden vi lige går ind og hører dem, om de egentlig gerne vil have noget majs, men de må ikke de gerne vil det. Øh, prisen var i hvert fald øh, god lige her, men ja, vi skal altså lige over og kigge på, hvad det her det er. Er det et savværk? Nu ved jeg, jeg har faktisk ejet savværket her. Jeg spillede øh, et lidt multiplayer sammen med en på et tidspunkt, og vi købte savværket. Nej, det ser ikke lige sådan. Der var heller ikke rigtig noget derinde, så, så nå, det er ikke godt at vide, hvad det var, måske, hvad det var for noget det der. Men, øh, men ja, lad os da lige øh, gå hen og banke på herinde øh, ved restauranten. Der kan man jo hæve penge, kan jeg se. Men vi har jo en masse penge på kontoen, så det tænker jeg ikke umiddelbart, at det er noget, øh, vi behøver at gøre noget ved. Men ja, de vil, de vil faktisk gerne have noget majs, så vi går lige om og... Øh, og læser det af, og så skal det blive spændende at se, hvad vi, øh, hvad vi får fra det. Øhm, det er sådan ligesom, øh, jeg ved godt hvor jeg får mest henne, øhm, det gør jeg med installation også fordi jeg ejer biogasanlægget, og Ej, i det roder det der, men, øh, men spørgsmålet er, hvor meget tid der kommer til at gå i det. Altså her, der var vi, øh, vi havde MyTaskeren, og så hældte vi det bare over i øh, traileren, og så skal vi liste det af her, og så må vi se, hvor meget vi, får, vi lige får ud af det, øhm, og hvad der bedst kan betale sig, så sådan rent tidskontra pengemæssigt. Vi fik øh, omkring 9.000 for det første stykke, og så skal vi så lige have det andet stykke her. Det tog lige noget tid at finde ud af, hvordan jeg brugte den her vogn. Den har jeg haft problemer med før, men øh, det er bare den mest amerikanske vogn, så derfor passer den godt nok. Og det blev så lige, øh, lige under 20 eller lige 22.000 eller sådan noget, øh, synes jeg, der stod. Så det er jo sådan set egentlig øh, fint nok. Så er vi kommet tilbage til gården, og øh, ja, vi parkerer lige kammeratslagsbilen øh, her. Men umiddelbart... Øh, det var så omkring 32.000 for, øh, for det list der. Og øh, arbejdstiden den er svær at slå og gøre den, øh, og gør den, øh, gør den hurtigere. Så nu skal vi så lige se her på, på installation, øh, hvor jeg skal læse det op i, øh, i skoven, eller op med skovlen. Det starter jeg med, og det kommer en sammenlaps ud af, og så kan jeg lige så godt sige det, som det er. Så forsøgte jeg, at se om jeg kunne øh, få det til at komme direkte op i, øh, op i den vogn. Vi skal ind og finde her lige om lidt. Øh, nemlig den her øh, opsamlervogn. Men det kunne jeg ikke. <laughs> så øh, den her video for jer, så er den 10 minutter, for mig, så var den næsten 2 timer. Men, øh, men ja, sådan er det jo en gang imellem. Men jeg ja, lad os lige få spundt øh, det øh, opsamlervognen på. Og så fylder vi øh, lige installationen i den. Øh, og så kører vi op med det Med det første læs. Fordi at, øh, der er blevet flere læs, kan jeg godt sige. Der blev faktisk fire, men øh, vi nøjes bare lige med at se, at jeg læser det første læs på. Øh, og så må vi se fordi, at det er sådan med det her installation, at du får jo pengene til midnat, at du får dem ikke med det samme. Derfor så er vi faktisk nødt til at køre en hel dag, og så tænker jeg umiddelbart også, øh, om ikke vi skulle ud og prøve det der store bedst. Øh, I så sidste gang, der holder parkeret op ved, øh, ved hvad hedder det, Men her har vi simpelthen Oha øh, over 200.000 øh, tons en jeg ved faktisk ikke hvad der kan være i hvad der kan være i vognen så det skal rigtig nok blive spændende men vi tager lige den første den første her der kan simpelthen være 5.000 øh, tons i grappen, eller 5.000 liter om man vil så, øh, så ja det kommer til at tage nogle øh, nogle ture og det kommer også til at blive til en øh, en lidt af af at øh, jeg læser det op kan jeg lige skal sige jer, fordi at øh, det kommer til at tage Rigtig lang tid, så sæt time i gang, og lad os få det færdigt. og det første læs fuldt, og vi kan, sådan, øh, vi kan have sådan omkring 56.000, øh, kan kan, øh, kan jeg godt afsløre, hvilket så vil sige, at vi kommer også i hvert fald til at køre fire gange. Øh, og der er faktisk langt op til de biogasanlæg, så ja. Det er, øh, det er, noget af en omgang, så derfor, så ja, det er jo derfor, at I først I kun får lov til at, at se, at jeg lige kører op med, med, det første her, og så det sidste læs, fordi at øh, ellers så vil videoen, altså som sagt, jeg tror videoen, den var en time og 40 minutter, dengang jeg var færdig med at optage den. Øh, og det er jo alt, alt, alt for langt, med mindre man hedder Bill Max, med, eller hvad det nu var, der med udsætter det, med mindre han øh, er stoppet. Men det var sådan en amerikansk YouTuber, der lavede sådan nogle 3 timers farming simulator video om lørdagen. Altså, øh, det niveau der, det er jo fuldstændig... Øh, så så, så ja, jeg, jeg, jeg valgte lige at korte den ned, sådan, så vi kun ser det mest nødvendige også, sådan, så vi kan komme ud og lege med den her... Øh, det store øh, monstrum af en traktor, der holder herovre på marken, vi går og kigger på lige om lidt. Fordi vi kommer nemlig lige til at blive heroppe lige lidt tid, fordi at øh, den her øh, trakt, du fylder det her installation ned i, den kunne ikke have 52.000, eller 56.000 på én gang. Så øh, man er simpelthen nødt til at lige at læse af i, øh, i, flere, øh, i flere omgange. Øh, den kan sådan cirka have 52.000, og så har vi så, øh, den er sådan helt fyldt op. Jeg tror nok, den ser sådan der ud altid, men øh, den kunne simpelthen ikke øh, sluge mere. Så nu prøver vi lige at hoppe ind og så se hvordan og hvorledes, og den lige kan tage bare lige lidt med, at det er ikke kunne den, men det var også bare lidt mere. Så kan vi lige så godt gå herover på marken, fordi jeg kigger på, øh, på det store bæst. Som I kan se, så har jeg været i gang med at have lidt, og det er sådan noget, jeg kommer og går til, når jeg lige har herinde øh, på mappet, men, øh, men, her holder den simpelthen. Det er en, øh, en big bot. Øh, mange af jer kender den måske fra, øh, fra andre YouTubere og sådan noget, men det er vist første gang, jeg bruger den. Øh, en fantastisk maskine, og... Øh, nu man så ligesom kunne lege med når man havde øh, havde pengene. men ja så lykkedes det mig lige at få øh, det sidste installation over, så øh, ja så fik jeg ikke klaret alt øh, installation, alt installationen er væk ned for gården, så nu bakker vi den sidste vogn til og den er så ikke helt fyldt, så jeg tænker umiddelbart, at øh, her der kan vi måske være heldige at det hele øh, kan være der, som I kan se så er det også blevet øh, meget senere på dagen, hvilket vil sige at øh, vi kommer til at køre den her big bird i øh, i mørke. Men øh, heldigvis er der godt lys på den, så jeg tænker umiddelbart godt, det kan lade sig gøre. Øh, vi starter i hvert fald med at køre den på et tidspunkt, hvor, det, hvor, hvor man kan se jeg trods alt kan se noget. Øh, og så venter vi, til det bliver helt mørkt, og, øh, og så en midnat, til vi kan komme til. Og øh, at se, hvor mange penge vi får ud af det. Det blev så til øh, tre hele læs, og så øh, et, øh, et læs på 48 øh, tons. Så det bliver spændende at se, hvad vi får ud af det. Men øh, her er den simpelthen the big. Og uh, uh, nu skal jeg lige tænke mig om, er det en uh, 24-fods hav uh, bagefter, så det er også uh, noget af et uh, monster. Men ja, yeah. sådan set nu når vi kører indenfor, og vi hopper bare lige så stille ud og uh, laver en ganske kort timelapse. Sådan der, så er vi øh, næsten nede for enden igen. Normalt plejer jeg at gå rundt i en firkant, men jeg havde skruet tiden op, hvilket betød, at øh, det gik stærkere, ind, indtil det blev midnat. Vi hopper, ja, vi skal lige ind og slukke lyset for den, det er vigtigt. Ellers så er batterierne jo flat på det monster, der er næste gang, jeg skal bruge den. Men, øh, men ja, det er lige hvad midnat, kan vi vide, hvad vi får for det. Hvad står der? 78.000. Ja. Ah, det var ikke meget i betragtning af, hvor meget tid jeg har brugt på det, kontra, øh, kontra hvor meget tid jeg har brugt på... Øh, på at høste, så det tænker jeg faktisk umiddelbart, at øh, min vurdering er, at en kontra høst øh, med mig tænker, nej, nej, som jeg, det, det, det dur simpelthen ikke. Men ja, tak fordi I så med, jeg håber, at vi simpelthen næste gang kommer i den her med kanalen, og til da, som jeg har det, som jeg ganske fantastisk. Hej hej.